Ej, det er dårligt. Jo. Og så mere. Hun havde en stor afstand. Ja, hun havde en kæmpe stor afstand. Det var ikke... Tag dig i videoen. Kom så rød. Ja. Kom nu. Lidt mere. Du skal have noget mere fart på. Kom så. Just det. Kom nu. Kom så. Ja, godt. Åh nej. Den er foran på. Nej, hvad han gør her? Pyha. Du skal bare komme lidt rød. Yes! Så. Du kan godt røde. Kom nu, Emilie. Rundt. 3. Ja.